kiss for you. Emil! Mikkel! Ja, hvad? Jeg har fanget en gris! Hvor er du? Er det dig? Prøv at se. Hvad? Ja, Mikkel, selvfølgelig er det det. Prøv at se herover. Hvad? Ej, Emil. Ej, det... Hvad der er sket? Hvad mener du? Jeg har lige fanget en gris, er det det, du mener? Kom her, din lille snut. Bagpå. Gern, din lille... Ej. Hvad laver du, Mikkel? Du står i vejen. Emil, har du set bag på dig selv for nylig? Prøv lige at blive stående der. Nej. Det er for vildt. Er det min dragstøvle, du kigger på? Du må gerne prøve at låne den, Mikkel. Du har fået mega langt hår. Hvad mener du? Bagpå? Nej. Hvad? Du har fået skæg. Min hænder, Mikkel. Og din arme er fyldt med... Hold nej, Mikkel, jeg har ikke barberet mig i mega lang tid. Ved du hvad, Emil? Jeg tror, du trænger til et bad og så barberer dig. Du er vist blevet en ordentlig mand. Kom her, din lille grisebasse. Nu skal jeg vise dig, hvem der skal være bacon. Nej, Emil, det kan man ikke, det der. Værsgo. Dem har jeg også fanget. Tak. Ja. Mikkel? Ja? Ved du, hvad jeg har fundet? Jeg har fundet blomster. Nå, ja, okay. Det var da så nok også det, jeg først så, da jeg kom gående her. Okay. Og der er også sådan nogle sukkerting, Emil. Har du set det? Ja. Prøv at se. Det har jeg. Værsgo, Emil. Hvor? Her. Værsgo. Mikkel. Ja. Jeg har lige set verdens største sukker. Nå, nej, den er lige blevet hugget. Jeg har lige hugget den. Mikkel. Ja. Prøv at kigge derovre. Og prøv at komme, Mikkel. Hvad? Nøj, der er meget sukker. Okay, jeg er på vej. Bare lige, Emil, du skal bare lige vente lidt. Jeg er på vej. Så. Er det ikke verdens største? Jo, det tror jeg, det er. Der er meget sukker, der er der. Det tror jeg. Nej. Der er meget sukker, Mikkel. Det gjorde du bare ikke lige. Det gjorde du bare ikke lige, det der. Hvad mener du? Det gjorde du bare ikke lige, det der. Jeg fik sukker til os, Mikkel. Prøv, Emil, jeg vil helt vildt gerne have haft et selfie med dig og verdens højeste sukker. Nå, men Emil, ved du hvad, Emil? Kan vi så ikke bare sige, at det her, det er verdens flotteste blomst? Jo, det kan vi godt. Så kan vi tage et selfie der. Men Emil? Ja? Ved du hvad, vi er lige? Eller jeg siger det bare. Vi er lige rundet 25.000 subscribere. Det er faktisk rigtigt, vi er rundet 25.154 subscribers. Ja, det ved jeg ikke. Jo, det kan nok godt passe. Det er mega mange. Det er utrolig mange, og vi vil takke jer rigtig mange gange. Det er så fedt, og ja, mange gange tak til jer, der ser med. Det er så fedt, at vi er rundt 25.000 subscribers. Det er helt vildt. og hvis du ser med, og du ikke har subscribet på kanalen endnu, så kan du selvfølgelig gøre det lige nede under videoen, tror jeg. Og det vil gøre os så glade, og så kan vi nå endnu længere. Det vil gøre os så mega glade, hvis du gider at subscribe til vores kanal. Ja, det vil det. Og så selvfølgelig så kan man, ja, så kommer videoen ud til dig, når vi lige har lagt den op og så videre. Men hvad står du og laver, Emil? Det her, det kaldes frihed, Mikkel. Det kaldes frihed? Ej, hvad mener du? Ved du ikke, hvad det her det er? Nej. Det er vores regninger fra casinoet, Mikkel. Woohoo! Er du absolut sindssyg, Emil? Skal jeg gå ned og hente dem? Ja, de er jo våde nu. Ja, men hvorfor er jeg sindssyg, Mikkel? Prøv at høre, vi kan komme i så meget ballade for det der. Vi skal jo betale dem. Jamen, så graver jeg mig bare ned, Mikkel. Vi ses. Ja. Vil du med, Mikkel? Nej, tak. Okay, så dækker jeg for med sådan en der, Mikkel, så kan man ikke komme ud. Okay. Mikkel? Ja? Kan du se noget? Sådan der. Kan du se noget, Mikkel? Er der nogen? Duk, duk! Vi ses, Emil. Hej. Farvel, Mikkel. Hej. Er det godt? Ja. Emil, vi skal jo tilbage til casinoet, ikke også? Ja, det skal vi, Mikkel, og så skal vi se, hvor mange penge vi har tjent. Ja, på det casino, der ikke helt var færdigt, var Emil? Ej, men Mikkel, der er jo måske nogen, der er lidt dummere lige gør sådan. Jeg smider lige lidt penge ind, og så kommer der ikke noget ud. Ej, Emil, jeg tror godt, folk de ved, hvordan et casino det ser ud.
Ja. Nå, ja, men vi skal altså tilbage, Emil. Ja. Oj, nej, prøv at se det træ der, Mikkel. Hvad? Nej, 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 man kan bygge et hus derinde i. To sekunder, Mikkel, nej. Det bliver jeg nødt til at tjekke ud det her. Åh, oh, nej. Emil, prøv at komme. Nej. Hvorfor, nå, Mikkel? Ja, nej, ved du hvad, jeg hopper bare tilbage til huset. Farvel. Hvad? Nej. Ja, så går vi da godt nok blandt en masse murbrokker, hva' Emil? Eller, det, ja. Det er ikke murbrokker. Det er faktisk vores kvarter, det her. Det er faktisk her, det er faktisk et meget fint kvarter og meget luksuriøst. Ej, det ved jeg ikke, om man kan kalde det. Udefra her, der ser det i hvert fald pænt ud. Noget af det. Det meste af det. Værsgo, Mikkel. Emil, jeg har fået nok af din fisk. Den er frisk, Mikkel. Ja, okay. Ah. Nå, men hvor er det, vores butik den er henne, Emil? Den er der. Emil. Jeg kan se ild. Ej, hvor spændende. Sluk det, Emil. Det kan brænde vores butik ned. Hvad? Hvorfor? Ej, hvad er der sket? Nej. I er blevet røvet. Emil, prøv at det er ikke sjovt. Jamen, jeg læste bare op, Mikkel. Det er ikke sjovt. Jeg ved, det er dig, der har prøvet på at tro mig. Det er ikke sjovt. Nej, det er det ikke, Mikkel. Jo, det er. Nej. Jeg kan love dig for, at røverne de får med min fiskestang eller den her. Emil, hvor vores et af vores arkiver er blevet stjålet. Hele vores kasse med alle vores papirer. Hvad med vores præmier? Jamen, det ved jeg ikke. Nej! Hvad? Vores lykkeamulet er væk, Mikkel. Nå, jeg troede, du havde den på dig hele tiden. Nej. Eller, altså, nogle gange har jeg, Mikkel, men sidst prøv, der... Prøv lige at kigge i dine lommer igen. Mikkel? Ja? Jeg har den ikke. Ja, jeg har den ikke, Mikkel. Og nu kan vi jo ikke kæve vores... Vores gulv? Jamen, det så jeg også, Mikkel. Vi har brugt så mange penge på det. Men Mikkel, nu kan vi jo heller ikke drive vores casino, hvis ikke vi har den lykkeamulet. Det bliver vi altså nødt til at finde. Vi har... Ja. Vi bliver nødt til at finde røveren, Mikkel. Men prøv at se her. Der ligger 100 kroner og 52'ere tilbage. Sådan der, Mikkel. Jeg fik 50'eren. Jeg har det samme, Mikkel. Har jeg ikke det? Du har 100'eren. Og 50'eren. Ja. Hvad skal du så have? Værsgo, jeg giver dig det bare. Ej, Mikkel, du skal da selv have nogle penge, du skal. Du kan da ikke gå rundt i byen uden at have nogle lapper på dig. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Så jeg giver dig altså lige lidt penge, Mikkel. Der har du lidt, og der... Ej, hallo, helt ærligt. Hvad er det der? Det er nogle penge for mig, Mikkel. Emil, prøv at høre. Du kan jo gå ud og bytte med dem, Mikkel. Emil, jeg tror, jeg har... Måske har jeg nogle penge i banken, og hvis jeg har det, så kunne jeg godt... Så tror jeg, at vi skal til at have os en vagthund. En vagthund? Ja, og måske nogle vagthunde herude foran, fordi... Så, Mikkel, hvorfor kan jeg ikke bare være vagt? Du ved jo, jeg er så god til det. Prøv, Emil, det går ikke. Jeg er god til det. Nej. Det er jeg, Mikkel. Prøv, Emil, vi skal have os nogle hunde. Skal jeg prøve at bevise for dig, at jeg er god til det? Emil, frem med pengene. Nej, hvorfor? Kom, frem med pengene. Men så skal jeg lige hen i banken, Mikkel. Åh, ja, okay. Jeg kigger lige, om jeg også har nogle penge i banken. Så kan vi lige se på det. Men, hvad så, Carl? Mikkel? Hvad så, Carl? Prøv at se, hvad der er deroppe. Hvad? Prøv at se. Er hun ret blinde skør? Ej, det er jo for sindssygt. Det er altså virkelig mærkeligt, det der. Åh, ja. Og på bankens tag. Simpelthen. Hvad sker der for den kvinde der? Se, Emil, de har også en hund. Ej, nej, har de? Ja, prøv at se. Ej, men kan vi så ikke bare tage den og så bare lade som om, at vi ikke har taget den? Hvad tænker du på? Vi kan da bare tage den, Mikkel. Emil, det kan vi jo ikke. Det er jo her. Det er jo dem her, der holder alle vores penge, så selvfølgelig skal de have den bedste af de bedste vagthunde, der findes. Du er også sød vagt. Ej, Emil, det gør du ikke. Den er sød, Mikkel. Jeg kigger lige, hvad jeg har. Jeg har $6 i banken. Jeg har... Hvad er 72, 7, 7, 2... Hvad er det? Er det 72.000? Så... fedt, Emil. Så kom, så køber vi nogle hunde. Hvorfor skal jeg det, Mikkel? Fordi vi skal jo have vagthunden. Bare kom. Hvor mange skal vi have? Bare 4 stykker. 4 stykker? Ja. Det... Ved du hvad, Mikkel? Så mange lommepenge får jeg ikke jo.
Prøv at høre, Emil. Jeg har 981 dollars i lommen, og jeg har 6 dollars i banken. Ja, Mikkel. Ja. Nu har du ikke mere, okay? 20.000? Ja. Emil, jeg ved ikke, hvad du er, men altså, det er som om, du er, det ved jeg ikke, blevet en Hollywood-stjerne eller sådan et eller andet. Det er jeg også, Mikkel. Jeg er vildt god til at lave ting for folk. Jamen, for eksempel her sidste dag, så lavede jeg vores nabos trillebør, Mikkel. Okay, ja. Ja, den var gået i stykker med, ja, det. Men Mikkel? Ja? Hvor mange hunde har du købt? Jeg købte 2. Og det har jeg også. Nej, du må ikke sætte dem. Mikkel, hjælp! Du skal huske at tæmme dem. Vær med at gå ud. Nej, Emil! Emil! Hjælp! Åh, ja. Mikkel, hjælp mig nu for dagen. Nej, det må du ikke. Det må du ikke. Emil! Hvad? Så? Har du lige dræbt dem begge? Ja. Du har lige brugt 14.000 af vores penge forgæves. Hvad? Hvad, Emil? Ja, men Mikkel, jeg bliver det er altså ikke så mange penge for mig her i den, Mikkel. Hvad er det her? Gave fra Markus? Emil, det er Markus, vores arbejder. Markus Volkers. Ved du hvad, han skal da arbejde i casinoet. Nå. Det skal han da. Ja, vi skal lige have flyttet ham om. Gave fra Markus, lidt tænkt. Mikkel? Håber, I kan bruge det. Der er 7 dia til hver. Mikkel? Ja? Måske kan nogen af seerne derude være arbejder i det nye casino. Ja. Så hvis nogen af jer derude, som ser med lige nu, kunne tænke jer at arbejde i det nye casino, ligesom Markus Volkers her arbejder i vores farm, så kan I skrive det ned i kommentarfeltet. Ja, Emil, jeg kan ikke tage dit skæg seriøst. Du er også mærkelig, Mikkel. Nå, men hvad står der? Der står, der er 7 dier til hver, og om det sidste golden apple skal I slå sten, saks, papir om. Jeg er mester i sten, saks, papir, Mikkel. Hvad så? Okay, jeg tænker lige... Da. Hvad? Det er ligesom juleaften det her, Mikkel. Hvad? Hvor er det spændende. Ej, hvad? Ej, Mikkel, det er spændende det her. Hvad laver du? Så er det sidste til dig. Ej, stop. Hvad så? Vi bliver nødt til at slå sten, saks, papir, okay? Mikkel, nu er der en til hver. Så slår vi sten, saks, papir om alt. Okay, er vi klar? Ja, okay. Sten, saks, papir. Papir! Fik du papir? Nej, Mikkel. Hvad fik du? Skal jeg sige, hvad jeg fik? Ja, jeg siger jo også, hvad jeg får. Eller hvad fik? Det er rigtigt nok. Ja. Okay. Jeg fik papir. Okay, jeg fik saks. Hvordan gør du, Mikkel? Du er så sindssygt god til det der. Jamen, det ved jeg godt. Nå, Emil, det er bedst ud af 2, Mikkel. Nej, vi tager det bedst ud af 3, så giver jeg dig en god chance, okay? Okay. Sten, saks, papir. Hvad fik du? Jeg fik sten den her gang. Den er også god. Det var så tæt på, Emil, men jeg fik papir. Fik du papir? Ja, jeg fik hvordan papir. Hvordan kan jeg lade så gøre det her? Se, jeg fik papir. Mikkel, ved du hvad? Nu får du bare min 100 kroner lap der. Det, tak. Nå, men kan du ikke lige lægge tingene derinde i? Du ved jo, hvor de skal hen nu. Hey dog. Det der kunne jeg godt bruge. Så af med dit klamme fisk. Værsgo, Mikkel. Så. Det var så lidt, Mikkel. Emil, smid det i. Skal jeg smide det i? Ja. Okay. Værsgo, Mikkel. Tak, det var en af tingene. Så bare videre. Jeg har ikke mere. Ah, hvad? Nej, Mikkel! Gå udenfor. Udenfor. Nu skal jeg fortælle dig, jeg skal.